Det er Alex. Velkommen tilbage til vores Amplified Let's Play-verden her. Jeg ved ikke, om I kan se, hvad jeg har på hovedet. Tada! Jeg fik en. Endelig. Og jeg skal nok vise jer, hvordan jeg har fået det. Slivet af den her. Jeg har spillet en hel masse herinde. Jeg har ikke optaget, men jeg har spillet. Og jeg har arbejdet rigtig, rigtig meget. Jeg vil ligesom ikke kan reparere den her. Den koster 7. Det koster 4 diamanter. Okay, det var dyrt. Og den her, hvad koster den? Okay, vi skal have flere diamanter. Så jeg vil ligesom ikke kan reparere det her lidt. Jeg har faktisk, jeg har gravet en lang gang. Jeg skal nok vise, hvad det er. Og her er noget af det, jeg har fået fra det. Så vi kan lige starte med at pakke dem her ud, så vi kan få nogle diamanter. Og se, så har jeg min fortune her. Så hvis vi tager den i hånden, og så vi tager den anden her i hånden. Den har mending, den her, så vi kan reparere den. Så hvis vi lige går op. Sådan. Og så burde jeg kunne mine nedad nu. Og så de XP, jeg får, de ryger her på. 573 durability. Lad os prøve at se. 619. Yes. Så jeg kan pakke mine diamanter ud med min fortune, samtidig med, at jeg leveler, eller jeg healer min hakke. I kan se den i venstre hånd, hvordan den bliver ved med at skifte. At den bliver healet. Og I kan se på den bar nede, hernede i bunden, der kan I se lige hernede, at den... Den gule bar nedenunder, den bliver længere og længere. Vi reparerer min hakke lige nu. Lad os prøve at se, hvor mange vi fik. Vi havde 46 diamant over. Og nu har vi en stak og 34. Det er jo fedt. Lad os så se, om vi kan reparere nogle af det her. Det er ikke den bedste måde at gøre det på, det her. Det ved jeg godt. Men jeg har ikke nogen mendingbøger endnu. De der to behøver vi ikke reparere endnu. Undskyld. Så lad os lige gøre sådan her. Det er første gang, jeg har haft så mange diamanter. Men jeg har også arbejdet rigtig hårdt for det. Så lad os lige lægge det her fra os igen. Og den her skal nok vise jer, hvordan jeg har skaffet. Jeg har nemlig brugt en masse tid. Lad os lige prøve at se. Sidste gang, der tog vi over til det der sted, hvor der var... Hvad hedder det? Den der end. Strongholdet. Hov, der var diamanter på gulvet der. På land er der flere? Er der nogen, jeg har glemt at samle op? F3B. Nej, F3B. Se, om der er nogen flere. Det ser ikke ud til det. Okay, lad os putte dem her væk igen. Og så put den her tilbage, og så lægge den her herind. Jeg skal også lave nogle ender chests på et tidspunkt. Undskyld. Se hernede, kan I huske, at jeg fik bambus? Jeg har plantet det hernede og plantet det igen. Og I skal lige prøve at se her, når vi gør det her. Hvis vi prøver at fælde det. Hvis du bruger en økse, så kan I se, at det tager et stykke tid. Hvis jeg bruger en tom hånd, for eksempel, så tager det endnu længere tid. Og fælde det, og det lagger helt vildt, når du fælder det. Men hvis du bruger et svær, så kan du hakke det og holde det op, hvor det lagger. Så kan du simpelthen fælde det øjeblikkeligt på den her måde. Og der kan du bare bruge dit svær. Ja, og grunden til at slå F3B til, det er for at se alle de her hvide kasser, der er rundt om alting. Det er nemlig, når ting de falder i vandet, eller ligger inde mellem de her, så kan det være svært at se, hvor items de er henne. Så F3B, den bruger jeg rigtig tit, hvis jeg skal finde ud af, om jeg har tabt et item og skal skaffe det igen. Men prøv at se, hvor hurtigt vi kan få bamboo. Det er helt vildt fedt, og når du planter dem, så har de her små bambusskud. Hov. Ej, hvor det lækker. Den kan virkelig ikke lide det her bambus. Jeg ved ikke, hvad der er med det, men det kan det virkelig ikke lide. Men jeg vil lige plante det her igen, og så skal jeg vise jer den gang, jeg har lavet. Og så skal jeg vise jer, hvad jeg har været i gang med i Nether. Fordi jeg har nemlig været i gang med en hel masse ting, og jeg har brugt rigtig meget tid herinde på serveren. Så vi ses lige om lidt. Underlig lyd. Så har jeg fået genplantet det der og kommet herop. Jeg prøvede at tage noget af det her bambus og smide i den her komposter her for at lave mere bone meal, men det kan man desværre ikke. Vi kan sikkert lave de her scaffolding her. Og den måde, du laver det på, det er, at du bruger bambus, og så skal du bruge string. Jeg kan lige prøve at vise jer det hurtigt, hvis I ikke er klar over, hvordan man laver det. Men ellers så er det bare at gå herind, og så tager du string der, tror jeg nok. Og så tror jeg nok, det er sådan her. Ja, så får vi dem der. Så jeg mangler ikke mere lige nu, jeg har lavet noget af det. Jeg vil bare vise jer, at det er sådan, du laver det her scaffolding. Og det er ret cool, hvis vi skal op, så kan jeg bare holde højre knap nede her. Jeg holder bare højre knap nede, og så stabler den det oven på hinanden. Og så kan jeg gå ind i det og holde mellemrum nede. Altså hop, så kravler jeg op, og hvis jeg holder shift ned, så kravler jeg ned. Og så kan jeg bare gå op og ned på den her måde. Og hvis du skal have det hele ned igen, så smadrer du bare den nederste, de
ødelægger øjeblikkeligt, når du slår på dem, og så falder de ned på den her måde, ligesom sugarcane og nu bambus også gør. Så det er scaffolding, vi skal nok få det brugt, når vi begynder at bygge og sådan noget. Men for nu, så vil jeg bare lige vise jer, at det var sådan her, det fungerer. Hernede vil jeg lige vise jer. Så kører jeg herned. Koen, den har taget en fridag, tror jeg. Eller så er den hernede. Jeg ved ikke, om koen sad. Nej, den er gået hjemmefra i nedtryk julestemning. Jeg ved ikke, hvor koen den er hen. Men hernede for enden, der har jeg herover lavet en gang. I husk det hernede, hvor jeg har mit minisystem her. Her har jeg simpelthen lavet en gang, der går hele vejen over til endportalen. Og nu vil jeg prøve at løbe den. Jeg skal nok fast forward den, men jeg vil bare lige have, at I skal prøve at se. Jeg kan prøve at slå den her til, så I kan se vores koordinater, der er minus 30. Og nu prøver jeg lige at løbe derover, så fast forward der, og så kan I lige prøve at se, hvor langt der egentlig er. Så er vi endelig ved at være her. Det er en lang løbetur herover. Jeg ved ikke, om I så undervejs, at der var nogle ting. Jeg fandt på den ned en spawner undervejs herover. Der var ikke rigtig noget i den, men det var bare interessant, at jeg minede lige forbi den. Og så her er det her, vi endte sidste gang, hvor vi har adgang ind til endportalen derinde. Og det her, det lille setup, jeg lavede. Og alle de mange diamanter og alle de mange ting, I så, dem har jeg simpelthen fået ved at mine den her lange gang her. Hele vejen herover. Og det er meget cool. Men jeg tror, jeg vil lave en netherportal herover i stedet for, at jeg har taget noget obsidian med. Så jeg vil lige finde ud af, hvor netherportalen skal være hen, og så må vi se, om vi kan linke den, så vi kan komme hurtigere frem og tilbage ind igennem de her 1500 blokke her, for det tager lang tid at løbe herover. Så jeg vil lige finde et sted at stille den her netherportal, og så kommer jeg tilbage. Nu er jeg stillet portalen lige her. Lige her ved vores indgang. Så lad os prøve at se, hvor vi kommer hen, når vi tænder for den. Skal vi tage nogle flere blokke med? Jeg tror lige, at tage nogle flere blokke med. Det er ikke godt at vide, hvad der sker herinde. Så lad os prøve at se. 1600 minus 152. Lad os prøve at se, hvor vi kommer ud inde i Nether. Om vi kommer ud et sted, vi kan bruge. Okay, jeg ved ikke, hvor det her det er. 206 og minus 26. Jeg kigger på de tal, der står her. Okay, og så skal jeg nu finde ud af, hvor er min portal hjem til. Lad os lige prøve at se, er det her den rigtige vej? Det burde være den her vej, så burde vi kunne komme over og se. Se, der er noget, jeg har bygget derovre. Aha! Okay, så vi er ikke ret langt væk hjemmefra. Vores portal er lige derovre, men lad os prøve at løbe den her vej rundt, så jeg kan vise, hvad jeg har lavet her i Nether. Jeg tror lige, at jeg markerer den her portal her, så jeg kan finde den igen. Men nu har jeg den også her i videoen, så jeg kan vise jer det. Men nu er det simpelthen nemmere at komme frem og tilbage over til den der anden portal. Så skal jeg bare have lavet en måde at komme derover på. Altså fra den anden portal. Og når vi får vinger, og når vi får elytran, så bliver det noget nemmere. Men her er det her fortress. Jeg ved ikke, om I kan huske, vi arbejdede på det. Jeg har arbejdet lidt videre på den der. Lad os se, om vi kan komme over til det her fortress heroppe fra. Jeg tror lige, vi tager den her i hånden. Jeg ved godt, I ikke kan se noget. Jeg tror lige, at jeg drikker den her. Det er faktisk derfor, jeg altid har dem på mig. Sådan så også I bedre kan se, hvad der sker faktisk. Så lad os lige prøve at løbe herop. Jeg skal lige have nogle af dem her. Ja, det er godt med jer, Blazes. Det er derfor, at mine arme den tog så meget skade. Det er fordi, jeg løb rundt hernede i timevis. Og nu skal I se lige om lidt, hvorfor jeg har brugt så lang tid hernede. Jeg har nemlig let efter en Wither Skeleton Farm. Normalt så plejer jeg ikke at lave en farm. Jeg plejer bare at bare løbe rundt i fortresset og så nakke Wither Skeleton, når jeg finder dem, og måske gøre lidt mere end det. Måske lave nogle gange og sådan noget, hvor jeg kan løbe rundt. Hold op med det! Og så nu står jeg i ilden, det er flot. Lad være med at panikke, når du kommer ind i ilden. Det skal nok gå væk efter et stykke tid. Så lad være med at panikke over det. Det kan være svært at se noget, men det er også en af grundene til, at man panikker. Men her havde vi en gang hen før, jeg ved ikke, om I husker den her gang, den fortsatte hele vejen her henad. Og det, jeg har gjort nu, så jeg kan komme herned. Det, jeg har gjort nu, det er, at jeg har gjort den, de tre brede, der var her i starten, dem har jeg forlænget så 15 mere i hver side, fordi jeg vil prøve at bygge en reel Wither Skeleton Farm. Det tror jeg aldrig, jeg rigtig har gjort. Og jeg har set Tango Tech, som blandt andet spiller på Hermitcraft-serveren, han har lavet en tutorial, som jeg vil prøve at bygge. Den skulle ikke være så dyr, men for at bygge den, så skulle du have et kæmpestort område her.
Så det jeg har gjort her, det er, at jeg har bare ryddet. Se, nu kommer de her. Jeg har mindet rigtig meget at fortsætte ned. Det skal jeg nok vise lige om lidt. Lad os prøve at se, om vi kan få et skod mere her. Desværre har jeg kun looting 2 på mit svær her. Og det er derfor, jeg har virkelig været hernede i lang tid. Jeg har arbejdet på det her i rigtig lang tid. Der er mange, mange, mange timers arbejde i det her, især lige nu. Også den gang, jeg lavede der. Der er rigtig mange timers arbejde. Oh, jeg tror, vi fik et skod. Gjorde vi ikke? Jo, vi gjorde så. Fedt, fedt, fedt. Nu har jeg 2. Okay, så skal vi bare have et mere. Men jeg vil prøve at vise jer herhen. Jeg havde fakler her i starten, men jeg fjernede dem for at se, hvad jeg kunne få til at spawne. Og det her, det er ligesom for at markere, hvor meget, hvor bred jeg skulle lave den her. Så markerer jeg det med fakler, det plejer jeg at gøre. Og jeg ved ikke, om I kan huske herovre. Hvis I kigger hernede, så har vi en spawner lige derinde under. Den har bare dækket. Hold op med det. Prøv at lægge mærke til, hvor hurtig ilden, når jeg bliver ramt af en blaze. Hvor hurtig ilden i mit, at hvor hurtigt jeg går ud og holder op med at brænde. Og det tror jeg, det er fordi, at jeg har fire protection på 2 af dem faktisk. Både på min støvler og på min hat. Og det er også derfor, det er dem, der bliver slidt først. Men her var der en, den her, den fortsatte hele vejen herhen. Og der var en masse bygninger her, jeg har fjernet. Hvis vi løber videre herover, så kan I se dernede. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan komme derover. I kan også se, at jeg har fjernet alle de her rails, de her. Så man ikke vader ud over kanten. Dem har jeg fjernet i siderne. Men her var der nogle søjler, ligesom den der, der går ned der og der. Dem var der også en af. Her og derhen, hvor jeg har lavet de her kryds, dem har jeg lavet, så jeg kan vise jer det. At der var sådan nogle store, tykke søjler, som dem der, som jeg bare har minet helt væk under konstant angreb. Og det er derfor, min armor, den har taget så meget skade. Så jeg vil simpelthen lave en Wither Skeleton Farm hernede på et tidspunkt. Jeg optager ikke de her ting her, som er meget, meget grindy, som for eksempel at gå og mine sådan en halv fortress ud, og så placere de her blokke her med under konstant angreb. Jeg tror ikke, det vil være sjovt at se på. Så jeg viser jer bare resultaterne. Jeg håber, I er okay med det. Lad os se, om vi kan få et tredje skål. Det vil være fedt. Hvis nu tager den der i den anden hånd. Hvis du tager buen i venstre hånd ved at trykke på F som default, og så du har dit looting-svær i din normale hånd, så når du bruger din bue, så får du faktisk looting-effekten på buen. Og det er derfor, jeg gør det på den her måde. Lad os prøve at se, om vi kan få det tredje. Det kunne være fedt, hvis vi kunne få et beacon. Det ville være rigtig lækkert. Men nu skal jeg så også have lavet en vej, hvor jeg kan komme fra den ene netherportal til den anden. Jeg skal lige slukke alt det her ild her. Det gør, at ting ikke kan spawne nemlig. Så jeg har løbet rundt hernede mange timer, også bare og forsøgt at få nogle wither skulls. Men jeg skal selvfølgelig have bygget den her farm. Jeg vil bare se, om det virkede først. Så. Men det er noget af det, jeg har arbejdet på. Vi skal selvfølgelig lave nogle flere ting i dag. Men jeg vil vise jer det her til at starte med. Og så vil jeg komme tilbage lige om lidt. Jeg skal lige se. Fik vi noget? Jeg tror ikke, vi fik noget. Nej, vi har stadig kun et. Men det er i hvert fald rigtig fedt at se, at de spawner. Så det kan godt være, jeg skal nok til... Hvem sagde det lige mig? Det var der en blaze eller andet sted. Jeg skal finde en masse clay. Fordi jeg skal bruge en masse clay pots. Enten så skal jeg bruge dem, eller så skal jeg bruge daylight sensors. Og jeg tror, at clay pots er billigere at lave. Altså det der potte, du kan sætte blomster i. Der var heller ikke noget der. Der er kun kul og knogler. Yes. Okay. Jeg løber lige lidt rundt mere her, og så kommer jeg tilbage. Jeg kan lige vise jer herovre, inden jeg smutter, at jeg har gjort det her færdigt. Jeg har stillet en lille arbejdskasse her, fordi jeg har gået og arbejdet hernede. Og så har jeg gjort den her færdig. Whee! Så jeg kan komme hele vejen hjem til min portal, som er herover. Og nu har vi så også en derovre. Vi kan lige nøjagtigt se den, så jeg tror, jeg laver en... den her gang fortsætter derover og så derover, så vi kan komme over til portalen til the end. Men den her, den går nu helt tilbage, som I kan huske, til den portal, der går tilbage til min base. Se, den er lige derhen. Og der har jeg bare gjort, så jeg ikke falder ud over. Så ja, jeg fortsætter lidt mere, og så er jeg tilbage om 2 sekunder. Okay, sidste gang, der sejlede vi mod vest, for at komme over til ørkenen og finde endportalen. Men i dag skal vi prøve at sejle mod øst, fordi der er nemlig noget, vi prøver at vise jer. Så vi skal sejle mod øst, og så en lille smule mod nord. Det er den her vej. Fordi så burde der nemlig komme noget herop, som er rimelig vigtigt, vi skal op og se, om vi kan finde. Så lad os lige prøve at se, det burde ikke være så langt væk. Der er vores lille træfarm. Prøv lige at se. Jeg synes altså, det ser godt ud. Jeg ved ikke, hvad I synes. Jeg synes, det ser fedt ud. Lad os prøve at sejle lidt herop. Der burde komme noget land herop snart. Jeg skal bruge en hel masse sand snart, men der var jo en ørken dernede, som vi fandt sidste gang. Der skal jeg nok ned og hente en masse sand. Fordi jeg skal bruge en masse glas eller en masse jern.
Og jeg tror, glas er nemmest at komme i nærheden af. For enten så skal jeg bruge iron bars, altså det der jern bare, eller så skal jeg bruge glass panes, glasruder, og jeg tror, glas er nemmest at komme i nærheden af. Men heroppe er der nemlig en swamp. Og i en swamp, i en sump her, der burde være en masse clay, så jeg kan lave en masse af de der pots. Men endnu vigtigere, så skal jeg prøve at se, hvis jeg så rigtigt sidst, jeg var heroppe nemlig. Lad os prøve at se, om vi kan finde den. Der skal nemlig være en witch hut her, en heksehytte her et eller andet sted. Den er lige der. Hvad blev vandet nu? Det blev til river. Det skiftede farve. Jeg ved ikke, om I så, at vandet skiftede farve, da vi kom herind. Så lige herovre, der er simpelthen en heksehytte. Lad os lige prøve at tage den her med. Okay. Og en heksehytte kan vi lave om til en heksefarm. Men det, jeg lige vil tjekke først, det er, om alle blokkene, alle felterne er inde i en sump. Okay, vi skal lige nakke hende her. Husk, når du slås med en heks, så slå på hende en gang, og så bare blive ved med at slå. Så begynder hun nemlig at heale sig selv, og så gør hun ikke rigtig noget. Så hendes kat nåede ikke engang at gøre noget. Vi fik noget sukker, det var fantastisk. Men jeg vil lige prøve at gå herop, fordi jeg vil nemlig teste noget om... om alle de her felter i farmen, det er det rigtige. Så den måde, du gør det på, det er, at du stiller dig op på taget. En heksehytte vil altid være 9x7, så stiller du dig herop, trykker F3, og så kigger du på den biome, den skal være. Det skal være swamp, og alle felterne, det skal være swamp hele vejen rundt. Så gå rundt langs kanten af taget her, og hold øje med, at der står swamp hele vejen rundt. Hvis der står river eller noget andet, så er heksefarmen ikke så god. Det vil sige, at den ikke vil være så effektiv, hvis du laver den om til en farm. Men det er alt sammen swamp, det her, så det er fantastisk. Og der er ikke ret meget land rundt om. Der er masser af vand, der er ikke ret meget land. Så vi burde kunne lave den her om til en heksefarm. Der er en kat dernede. Men grunden til at komme herop, det er simpelthen på grund af alt det her, I kan se her. Alt det her. Og det skal jeg nemlig bruge en hel masse af, så jeg kan lave de der blomsterpotter der. Så jeg tror, jeg vil bruge lidt tid her. Jeg vil høste en masse af det her clay. Nu er vi herop nemlig. Og så lige skrive ned, hvor den her heksefarm er. Og sådan der på et tidspunkt, når vi er kommet lidt længere, og vi kan flyve, så kan vi flyve herop og måske begynde at arbejde på en heksefarm. Men for nu har jeg egentlig taget en seng med. Jeg har ikke taget en seng med, det var genialt af mig. Men nu vil jeg i hvert fald lige se, om jeg kan skaffe noget af det her clay her, og så er jeg tilbage lige om lidt. Giv mig alt deres clay! Heldigvis går jeg aldrig nogen steder uden enten en saks eller jern. Det er altid godt at have jern på dig, fordi når du har jern på dig, så er der simpelthen så mange ting, du kan lave. Så lad os lige prøve at lave en af dem her. Whoop, sådan. Og så kan vi... Boop, og så kan vi nemlig lave en seng. Og jeg bliver også angrebet af de her... de phantoms. Så tror bare lige, vi gør sådan her. Hold shift ned, så kan du sætte en fakkel oven på crafting tablet. Hvis du holder shift ned, så aktiverer du ikke det interface, en blok eventuelt har. Så det var godt at gøre det i dag, så bliver jeg ikke angrebet af de der elendige... De der phantoms, der er over det hele. Se, der går et for her. Jeg kan altid gå og klippe det. Det er fedt. Hvad er det? Det er alle de XP, fordi jeg slåsede med de her phantoms. Hvad er det? Nå, det var bare rotten flesh. Okay. Prøv at lægge mærke til, at uden naturen, der kan sugarcane, det kan vokse op til 4 blokke højt. 1, 2, 3, 4. Det kan det ikke. Hvis du planter det, der kan du kun blive 3 høj. En ender Johnny. Ham skal vi have. Åh nej, jeg har... Jeg tror nok, jeg har ild på mit svær. Har jeg ikke? Ej, jeg tror, det er på mit bue, jeg har ild. Du skal aldrig have ild på dit svær, når du slås mod Enderman. Fordi så går der ild i dem, og så for hvert firetick har jeg ild på mit svær. Det har jeg ikke, godt nok. Så for hvert firetick, der vil du få, der vil den teleportere væk, så det er en skidt idé. Det kan også være, at vi skal tage nogen af dem her med. Nu vi er her, så kan vi lave en farm senere, men få nogle af de her. Og husk at tage dem nedefra. Nedefra op. Hvis jeg tager den øverste her, så alle dem nedenunder forsvinder, dem får du ikke. Så nedefra op af. Når I tager vines på den her måde. Jeg kom hjem igen med en masse clay her, men vi skal lige koge det hele. Kan vi koge det i smokeren? Det kan vi ikke. Hvad med i blast furnace? Det kan vi heller ikke. Så hvis jeg skal bruge almindelig furnace til det her clay her, det er sådan set okay. Og vi har fået nogle vines med hjem, den kan vi putte i vores kasse med naturting her. Hvad kan vi tage ud? Dem der. Hvem har nogensinde brug for beetroot seeds? Jeg har aldrig brugt beetroot seeds til noget som helst i spillet. Det er det mest useless, der er. I hvert fald ifølge min mening. Har I nogensinde brugt beetroot juice? Prøv at lægge en kommentar, hvis I har brugt det til noget som helst nogensinde. Jeg ved ikke, hvem der nogensinde har brugt det. Ja, så nu skal vi lave en masse af de her pots her. Hvis vi tager dem her ud, bricks, så skal vi lave sådan nogle her.
Boop. Fordi når vi har sådan en pot her, og stiller den på gulvet, prøv at lægge mærke til min XY-Z her. Min Y-koordinat, den er lige nu 82. Hvis jeg hopper, så kan I se, så ændrer den sig. Den her, det her tal her, 82. Hvis du går op på en blok, så går du en hel blok op til 83,0. Men hvis du stiller dig for eksempel på den her, så går du 375, altså 375 op i forhold til, hvis du tager en half slab for eksempel, så kommer du for højt op, og det kommer I til at se i en farm her, når vi skal bygge. Den her, den går en halv blok op, som I kan se, 82,5. Men den her, den går kun 82,375 op. Og den eneste anden blok, udover den her, der går op 375, det er en daylight sensor. Og en daylight sensor, den er dyr craft. Så det er inde og læse, og folk de foreslår, at du laver flower pots i stedet for. Simpelthen for at spare på alle de ressourcer, du skal bruge til at bygge den her farm. Så jeg skal bare lave clay pots her i rå mængder. Fordi vi skal bruge en hel masse af dem, i hvert fald over en stak. Så det vil jeg arbejde på. Så skal vi finde en masse sand også. Men det vil vi se på senere. Så jeg vil lige lave nogle flere af det her, og så kommer jeg tilbage. En anden ting, jeg har tænkt på her, det er, at jeg har markeret et felt hernede. Lige her. Den blok, der står her, den står her for at markere, at jeg vil lave en vandelevator, der går herfra. Og så hele vejen op i toppen, og jeg har i en alternativ verden, altså en kreativ verden af den her, der har jeg været inde. Den, jeg bruger til testting, har jeg fløjet op og kigget, hvorhen jeg skal lave den her vandelevator, for den går op igennem alle de her tre stumper bjerge, der er hele vejen op, og den skal være dernede. Så det, jeg tror, jeg vil gøre, det er måske glas. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave den ud af. Om jeg skal lave den ud af stone, eller smooth stone, eller stone brick, eller et eller andet. Men et rør, der går herover fra, derfra, og hele vejen, helt op til toppen. Fordi, ja, det kan godt være, at jeg kan svømme op ad den her vandelevator, der er der. Men det går ufatteligt langsomt, og jeg kunne egentlig godt tænke mig at kunne komme op i toppen af verden deroppe endnu hurtigere. Fordi hvis jeg nu kunne gå ind i en vandelevator der, blive skudt hele vejen op i toppen, og så hoppe ud med lysre, så kunne jeg flyve langt, uden at skulle bruge ret mange raketter. Og vi har jo ikke, jeg har ikke nogen gunpowder farm endnu. Så jeg vil bare have, så jeg kan komme op på toppen af bjergen. Når vi bor i sådan en høj bjerg, så skal vi også næsten kunne komme op på toppen af det, synes jeg. Det synes jeg. Så jeg tror på et tidspunkt, så vil jeg lave en vandelevator, der går fra den blok der hele vejen op. Jeg tror måske endda også, at hvis vi tager den længere ned, kan vi så komme ned. Ja, så kommer vi faktisk ud her. Det vil sige, at jeg kan gå ud af nether, gå derind, blive skudt helt op i toppen af verden, og så flyve videre på den måde. Så det tror jeg, vil gøre. Jeg har snart nok af de her flower pots her, som de hedder, blomsterkrukker. Og jeg tænker, jeg vil prøve at starte med at lave farmen 64 bred, eller lang, eller hvad man skal sige. Og det var derfor, jeg skulle hente så meget af det her. Lad os prøve at se, hvor mange vi kan få nu. 18. Okay, det er i hvert fald mere end nok. Godt, og så lad os tage noget mere af det her med. Okay, og så lad os løbe ind i nether. Fordi jeg skal nemlig vise, hvordan det er, vi skal gøre det. Jeg har været inde med et let less af det her sten her. Sådan. Det har jeg bare smidt her i. Hov, nej, det er ikke det, jeg vil. Jeg har bare smidt ind i den kiste, der er derinde, sådan så jeg ikke skal løbe tilbage. Jeg har også lige gjort sådan, så vi kommer til at gå ud på den forkerte side her. Så de blokker, der er lige omkring portalen, de er lavet nu af et materiale, der ikke kan blive ødelagt af en ghast fireball. Fordi det er irriterende at komme ud, og så er der ild lige der, for eksempel, eller noget den retning. Så det gider jeg ikke. Nu løber vi lige herover, så skal jeg prøve at vise jer det første lag. Hvis I følger med på Hermitcraft, som er en engelsk serie, men nu de største engelske og amerikanske YouTuber fra hele verden, der spiller på den største Minecraft-server, tror jeg, for tiden. Jeg tror, de har en af de her farme her, eller også har jeg set den et andet sted. Men i hvert fald, det er en rimelig nem farm, der er nem at bygge. Men det, jeg så skal have gjort efter at have bygget farmen, det er, at jeg skal have enten fjernet alle blokke i nærheden af farmen, som, hov, hej. Det var da pænt, at der ikke at skyde. Så for eksempel alle de blokke, der er der rundt om, men heldigvis så er der lava over det meste hernede, så det burde ikke være noget problem at kunne få gjort farmen rimelig effektiv. Det er det, der er pointen. Men jeg ved ikke, hvor langt der er herfra og ned i den anden ende, men jeg tænker, at jeg vil starte farmen omkring her ved den her blok, så der skal vi så have de her, og der skal vi have dem her i midten hele vejen ned. Sådan, lad os prøve at se, hvor langt 64 blokke det er. Nu
hvad vi bliver angrebet undervejs, det ved jeg ikke. Men hvis vi starter med at lave farmen 64 blokke lang, så kan vi altid udvide den. Hov, jeg manglede en der, det duer ikke. Okay. Okay, så det her det er 64 blokke. Jeg har lavet meget mere end 64 blokke, men det gør jeg ikke noget. Udover det, så skal vi så have et crafting table. Vi kan lige så godt lave et her, fordi jeg tror, vi kommer til at rende og crafte en hel masse her. Grunden til, at jeg har lavet hele den her farm ud af de her netherbrick blokke her, det er fordi, at Wither Skeletons, de kan kun spawn på den her blok her. Det er derfor, der aldrig ser dem spawn for eksempel over på det der netherrack. De kan kun spawn på de her blokker, og de kan kun spawn inden for det område, der er defineret af et nether fortress. Så det er derfor, at du bygger den for det første i et nether fortress, og for det andet, så skal du bygge den ud af de her blokke her. Lad os prøve at se, hvis vi gør sådan her, og så vi gør sådan her. Okay, så skal vi nok også lige lave et par af dem her. Oop. Bare så jeg kan stille nogle af tingene fra mig. Sådan. Og så, au. Hold op. Nej. De brændte mine ting. Min blok. Ah, bøller. Det er så ulempen ved at arbejde hernede. Det er det her. Det her, det er måden, du arbejder på, når du arbejder i nether. Du er konstant under angreb af blazes og skeletons og magma cubes og ghasts, og hvis du er uheldig nok til at ramme zombie pigmen, så har du også dem til at rende i røven af dig hele tiden, undskyld mit sprog. Jo. De andre er sådan set ikke så vigtige, men de her med, at de grænder og sætter ild i dig hele tiden, det er rigtig irriterende. Godt, det vi så skal have gjort her nu, det er, at vi skal have lavet de her half slabs der, det har vi gjort, og så skal vi have lavet nogle trapper, og der skulle selvfølgelig, jeg skulle tage en stonecutter med hernede, det ved jeg godt, det her, det ligger dybt i mig, ikke at bruge en stonecutter. Men vi skal have en blok. Lad os se, jeg skal lige bruge en anden blok. Vi bare sætte ind her. Sådan, så skal vi nemlig have en half slab blok der, og ovenpå den skal vi have en trappe. Og det er fordi, at når vi går herom, lad os forestille os, at den her tre blokke høj her, det er en Wither Skeleton gut. Hvis jeg... Okay, så bliver vi afbrudt igen. Det kan godt være, at jeg skal lave en væg et eller andet sted, så jeg ikke bliver afbrudt hele tiden. Men hele pointen i det her, det er jo at se, om jeg kan få ting til at spawne, og det kan vi jo i hvert fald, så det er en god ting. Kan I ikke lade mig være, mens jeg optager og snakker med de rare internetfolk? Gå nu væk, din ildbums. Ildbums, er der noget, der hedder en ildbums? Sådan. Når jeg står her på den her, så hvis vi har en blaze herom, lad os sige den her, det her det er en blaze. Okay, når jeg står her, så kan blazen ikke se mig. Kan I se det? Den er lige nok ikke høj nok til, at den kan få øje på mig, men en Wither Skeleton, han kan se mig, og jeg kan se ham, og det vil sige, at han vil løbe over. Jeg kommer til at løbe frem og tilbage ovenpå dem her. Han vil løbe over og forsøge at få fat i mig, og så kan jeg så smadre ham. Men Blazes og Zombie Pigmen og alle de andre, de vil ikke kunne se mig, så de vil ikke aggro, og de vil ignorere mig. Og det vil sige, at jeg skal lave den her hele vejen ned i begge sider, og så skal jeg løbe frem og tilbage. I må have set det her i andre videoer, jeg ved ikke, om I har. Men det har jeg i hvert fald, og nu vil jeg selv prøve at bygge en, fordi jeg har aldrig prøvet at bygge den her type farm. Så det tror jeg vil arbejde på mellem nu og næste gang. Der er ingen grund til at gøre det her i videoen, fordi den kommer til at tage lang tid at lave, og det kommer til at blive afbrudt konstant af at blive angrebet. Der er simpelthen en hul her. Det var da... Nå, det er fordi, jeg har været... det kan I ikke se. Kan I se deroppe? Der. Og det er ikke til at se. Lad os lige drikke en af dem her. Der. Og der var simpelthen sådan nogle lava, de der lavakilder, der løber ned, og de løb igennem her. Der var en der, og dem stakkede jeg mig hele vejen op sådan her, op og lukke det der, og så ned igen. Og så har jeg så bare glemt at lukke det der hul. Det var godt, jeg fik øje på det, for ellers så kunne jeg falde igennem det, og der er lava nedenunder alt det her. Det er lidt farligt at arbejde hernede, men det er også lidt skægt. Jeg har et had-kærlighedsforhold til nether. Det ufattelig irriterende sted at være, fordi du bliver konstant afbrudt af monster. Men på den anden side, så er der også et unikt sted at være, fordi de her monster, der er her, de er ikke andre steder, og du får nogle unikke ting, som for eksempel magma cream, og wither skeleton hoveder, og blaze rods og sådan noget, som du ikke kan få andre steder. Så. Men jeg vil simpelthen til at stoppe for i dag. Jeg ved ikke, hvor lang videoen vil være. Jeg skal først til at redigere den nu. Jeg tror, der var noget fast forward, jeg skal ind og kigge på. Jeg håber, jeg husker at gøre det ordentligt. Nu er jeg så glemmer jeg det, og så ser I bare og kigger på et eller andet, jeg har lavet, hvor jeg ikke siger noget. Jeg plejer bare at holde op med at snakke, hvis jeg vil fast forward, og så optager jeg bare videre. Men ja, nu må vi se. Jeg vil smutte.
Tak fordi du kiggede med. Pas på dig selv og din hund og din fisk og hvad du ellers har. Og specielt dig selv og din familie. Pas på dig selv. Ses næste gang. Hej hej.